say all you're giving me is fiction. I'm a sorry sucker, and this happens all the time. Hej bloggen. Jeg har valgt at filme herude i dag, fordi at så kan I blive forstyrret af hundegøen, mennesker, folk som slår sig og larm og fugle. Det var bare en lille spændende feature, jeg synes vi skulle have i dag, fordi at jeg havde fået sådan en rigtig god idé at filme udenfor. Så ja, det er det vi gør. Men ja, hvad handler den her video om? Den her video, den handler om, hvad handler min YouTube om? Det er en præsentation af min YouTube. Og hvad jeg egentlig gerne vil vise jer, det er, hvad min YouTube handler om. Jeg ønsker at snakke til jer på lige fod, og jeg ønsker ikke at vise jer sådan et fake, luksuriøst liv. Jeg ønsker at vise jer, hvordan jeg lægger min makeup, og jeg ønsker at vise jer, hvordan mit liv foregår, og jeg ønsker at vise jer vlogs med mine søskende og med min kæreste. Jeg har en kæreste, som hedder Adnan, og vi har været sammen i 17 måneder snart. Jeg skriver lige datoen hernede, fordi så kan vi lige følge med. Ja, og der er rigtig mange, der kan lide mine mindste søskende, og også min bror, som hedder Daniel. Folk siger bare, han er lækker og alt muligt. Jeg kan ikke. I can't cope. Oh my god. Folk synes bare, oh my god, han er så lækker. Han er min bror, så jeg kan ikke agree på nogen måde. Brothers. Men jeg kan lige vise jer nogle for eksempel, hvor jeg laver make-up looks, og jeg laver hauls, og jeg laver specielt eBay hauls også. Der er rigtig mange, der kan lide min eBay hauls. Hvis I spørger, hvem der larmer, så er det altså Angelina. Det er egentlig bare det. Jeg har ikke noget manuskript skrevet lige nu, eller det har jeg faktisk aldrig haft, fordi at jeg ønsker, at mine videoer skal være personlige og have mine personlige fejl i dem. Fordi jeg ønsker selvfølgelig at snakke til jer i professionel plan, men jeg ønsker også, at det skal være naturligt for mig. Og ja, at I kan lære mig naturligt, hvordan jeg er, hvordan jeg snakker osv. Lige nu går jeg i 10. og det slutter så her. Jeg stopper så i 10. her min måned, fordi så er 10. klasse slut, og så skal jeg på handelsgymnasiet. Altså min YouTube, den er lige kommet op på 1155 abonnenter. Og det er jeg selvfølgelig rigtig taknemmelig for, og jeg håber, at det bare vil gå fremad, for jeg værdsætter det virkelig, og jeg er utrolig glad for, at der er mange, der værdsætter det arbejde, som jeg lægger i mine videoer. Smid en abonnent, og så kan I følge mig i livet, og I kan også like min Facebook, som sagt. Tjek min blog ud. Tjek mig ud. Who the fuck am I? That's the big question. Shit. Så må de slukke ind. Det var pinligt. Ooh, walking around. Yes. Addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. I'm a sorry sucker, and this happens all the time.